Så guys, så har vi fået pakket tingene sammen og er på vej igen. Klokken er 3 om morgenen og pakket sammen. Altså som jeg nok ved, så kan vi jo kun pakke teltet ned en gang, ikke? Så vi gjorde vores bedste, men en pose der kom i, den er selvfølgelig gået i stykker. Så det ligger bare i tasken. Jeg overvejer at smide noget tøj ud senere, så der er mere plads til teltet. Må vi lige se, hvad der sker. Nu er jeg i hvert fald på vej ned mod Lake Houston, hvor der er 25 km til. Så det skal nok blive spændende. Okay, for det ligger der hver gang igen. Jeg ved godt, at I kommer til at se alle de her dage sådan sammenlagt, fordi jeg ved ikke, hvornår der er wifi igen. Og vi uploader dem jo i hvert fald ikke på det her ESM for Revolut, vi har. Det er klart. Der er ret mange gadehunde her. Kan vi sende blitzen? Det kan vi. De gør og løber rundt i cirkler. Men jeg skal den vej her, så der er ikke så meget at gøre ved det. Bare lad være med at løbe for guds skyld. Jeg ser, han render rundt derovre. Jeg håber på, at han bare passer på sig selv, og han ikke angriber. Du tænker altid at holde øjenkontakt, fordi det sekund du løber, viser frygt, så jagter de der, fordi gadehunde er ligesom ulve. Det er jo faktisk bare ulve, vi har jo dumme, ikke? Så en god ting, når du ligesom ser gadehunde som her, det er ligesom at forholde dig roligt, lad være med at panikke, og så bare holde øjenkontakt med hunden. Så længe du holder øjenkontakt, så jagter den der ikke. Den jagter dig kun det sekund, du kan føle, du er bange, fordi den går ikke efter en trussel. Så nu er vi kommet væk fra dens territorie, så nu kan vi gå stille og roligt igen. Det er dejligt. Det er en lektion på gadehunden. Det skal lige sige, at jeg er ikke uddannet eller noget som helst. Det her det er kun ud fra egen personlig erfaring. Men jeg vil også påstå, at jeg har gået igennem en masse forskellige gadehunde i ret mange forskellige lande, ikke? Så vel om I vil lytte til det her eller ej, det er ikke professionelt råd, det er bare erfaringsråd, ikke? Til vandvognen her. Jeg skal bare lige få dem til at tage imod min dollar. Til den sidste dollar. Det er meget heldigt, at jeg har en dollar i hånden, kan man sige, eller i tasken. Fordi jeg tager kun kontanter. De skal komme ind. Man kan sådan mærke, når man er ved at tage den der. Den er svær, fordi den er meget krøllet, den her. Sådan der. Tag imod. Nej. Prøv det bare igen. Face up. Det ved den ikke. Prøv med coins. Jeg ved, jeg har nogle coins, men jeg ved ikke, hvor meget det er. Hvad er det her? Og det er smukt. 25. 50. Yes. Nu vil sige, så kan vi trykke her. One gallon. Det er sikkert mere end der er her. Den fortsætter. Sådan lød. Kæft, jeg elsker vand. Elsker det, elsker det, elsker det. Okay, skal I se bilen? Nogle fucking kyllinger. Hver gang de ser mig, ikke, så bliver de af i vejen. Det var ikke så slemt med den her, men der var lige en med en trailer, ikke, også, som sådan, jeg er lidt ligesom ham der, ikke? Så de bliver fucking bange for at køre mig ned. Jeg tror ikke, de er vant til at se folk, der går sådan ud af vejkanten. Skal se ham der lastbilen derovre, han også gør det. 100%. De er fucking bange for at køre mig ned. Vi kan også godt forstå, fordi hvis man kører ind i Malte Hansen, ikke, så gør det sgu ondt. Det gør det. Det er der næppe nogen tvivl om. 100%. Du ved ikke, sådan like. Du ved, folk de kører ind i mig, ikke? Deres bil den går i stykker, jeg sværger. Og guys, vi er på vej derudad. Jeg vil bare lige vise jer vejen, vi går på. Der er ikke nogen fortov eller noget. Det er sådan rimelig lækkert.
Så tænker vi går over i skyggen der, og lige holder lidt pause, mens vi lige uploader den nyeste YouTube-video. Den skal lige eksporteres nemlig igennem CapCut. Det kan godt tage sådan 10-20 minutter. Så ja, vi holder lige en pause her, mens det lige bliver fikset. Fordi I følger med på rejsen. Når I ser det her, så er den allerede uploadet, for det er jo gårdagens video, ikke? Vi har fået 90 dages gratis data af en, der hedder Rasmus, kæmpe champ. Så det er fedt. Nu vil vi lige få uploadet en video her, og så er det sådan godt kørende. Og kæft, det er lækkert. Jeg ved ikke, det føles forkert det her, men vi skal ikke krydse vejen her, fordi dernede, der kommer der en anden lane. Vi bliver sådan til 4-sporet motorvej. Så jeg tror, efter den grå her, tror vi kan komme over. Afhængig af, hvor hurtigt de andre biler kører. Det kan vi godt, så vi krydser den her. Vi kommer helt skinnet og levende igennem. Men i hvert fald det her stykke. Det er sådan rigtig uden fortov og sådan noget, ikke? Altså det er ikke ligesom Europa, hvor at man kan gå over det hele. Det kan man godt, men det er ikke bygget til det, kan I følge mig? Så det er ikke ulovligt eller noget, men det er ikke noget, der sker hver dag, tror jeg. Så det er bare lækkert, det gør. Det er bare lækkert. Okay, så vi kommer til sådan et rigtig fint sted her. Jeg skal lige sige, videoen fra i går, den er ikke uploadet endnu, fordi at det bliver hverken har eksporteret færdig, så giver den mig en reklame. Og når reklamen så er slut, så går den tilbage til starttiden på CapCut. Virkelig noget fucking møgpis. Fordi så skal jeg starte med at eksportere den forfra, fordi den er 44 minutter lang, så tager det altså en halv time at eksportere. Jeg ved ikke, hvorfor det tager så lang tid, men det gør det åbenbart. Og det eneste, det gør, det er vildt lige bare at klippe mine videoer sammen, så det bliver en lang video i stedet for en, ikke? I stedet for 100 på små. Det er ikke fordi, den redigerer i det eller noget for mig, den klipper dem sådan set bare sammen. Men det tager den en halv time hver gang, hver gang den er færdig med en halv time, så giver den mig en reklame. Og det betyder også, at jeg lige har købt pro-abonnement, ikke pro-abonnement, standardabonnement hedder det, til 44 kroner om måneden. Hver gang reklame er færdig, som sagt, så skal jeg starte forfra. Så der går lige en halv times ventetid, 30 sekunders reklame, og så en halv time igen. Og på en halv tidspunkt, så håber jeg, at den rammer, hvor den ikke giver mig reklamer. Vi må se, hvad der sker. Andet er der ikke for. Så, drenge og piger, så er vi kommet ind i et amerikansk supermarked endnu en gang for at købe noget vand og så noget sportsdrik og sådan noget der, ikke? Med sportsdrik, der mener jeg energidrik. Vi skulle ikke så sådan, at vi holder os til Powerade, så der har vi brugt en del af efterhånden, ikke? Men ja, lad os se, hvad der så. American energidrikke som Mega Monster. Dem tror jeg ikke, fordi jo, det tager vi. Vi tager en. Hvis det er energidrik, er det det? Jolly Range, zero sukker. Sport og fitness. Jeg er ikke så vild med, at der ikke er sukker i. Det må jeg have det indrømme. Jeg er tyk. Alt det her, det er sukkerfri. Har vi ikke noget med sukker? Hvad med den her? Zero sugar, zero sugar, zero sugar. Vi er godt nok sukkerforskrækket. Vi tager den her, fordi Warheads, det smager godt nok. Vand også selvfølgelig, så vi har det til rejsen, ikke? Så okay, nu har vi energidrik, så skal vi bare have vand, og så går vi ellers derudad. Så det er pissefedt. By the way, mængden af mængden af tykke mennesker, som jeg synes nok, der er rigtig mange tykke mennesker hernede, ikke? Og det er alle sammen de her til fælles, så de kører på sådan nogle scooter og sådan, du ved. Vi kan lige se, om vi kan snige den ind her, og vi køber den her vand, by the way. Det synes jeg, det er smukt. Ja. Så lader vi så, om vi køber noget og henter snacks her. Se, det er sådan tykke mennesker, der henter sådan nogle scooter der, fordi de er for dovne. Sådan videre, de gider ikke engang bevæge sig. Det er crazy, bro. Det er crazy. Men ja, vi skal finde nogle noget æde også. Ej, vi går på Five Guys bagefter. Vi finder Five Guys, når vi lige har spist det her i. Hvis der overhovedet er noget i nærheden. Det ved jeg ikke, om der er. Det finder vi ud af. Vi har jo ikke super langt til campingspottet, så det er sådan ret lækkert. Så drenge, vi har så blevet tid til en taste test på den her Ghost Warheads energidrik. Så det er bare lækkert, det gør. Det er bare lækkert, det gør. Men virkelig sådan sur i det. Det skal den jo også være. Det er jo Warheads. Det smager okay. Og vi må godt give sur slik. Så får den sgu en 6 ud af 10. Og drenge, jeg synes, jeg vil vise jer det her. Det er Western Hughes Park Lane. Der er en masse springvand og sådan noget. Det er et rigtig fint område. 100%. Det er fedt. Vi har stadigvæk en 10 km op til, 13 km op til vores campingspot for i nat. Men vi supplerer lige med 2 km ekstra og går på Five Guys. Så det er nice. Og drenge og piger, så er vi på Five Guys. Virkelig lækkert, virkelig sprødt. Skal vi ind og prøve det? Jeg har hørt det her, det skulle være meget bedre end eksempelvis Burger King og Mac'en og sådan noget, ikke? Fordi det skulle være meget friskere. Så gengæld så prisen også derefter, men nu må vi se. Guys, $28 kom vi af med. I kan lige se, var
sådan nærmest en amerikansk diner nærmest, ikke? Okay, det giver ret god mening, vi er i USA, så det er vel egentlig bare sådan en diner type shit. Jeg har hørt det her, det skulle være meget bedre end Burger King og McDonald's og alle de her ting. Så gengæld så er det også lidt spicy i prisen. Men det er nok den mest efterspurgte, siden jeg kom til USA, det er Five Guys. Så nu gør vi det, hvor vi har muligheden, ikke? Så 100%, det skal sgu nok blive spændende. Det er lidt propaganda på væggen her, og det er dejligt. Mens vi lige venter på shaken. Der er lidt problemer med værter. Så det bliver spændende. Det er tid, drenge og piger. Vi har først en peanut butter milkshake her, og så har vi selvfølgelig vores burgers og fries. Posen er fyldt op med fritter. Burgeren ligger her i bunden. Jeg tror jeg lige, vi skal... Den er fucking begravet i fucking fritter, den her. Okay. Så det her, det er sådan bøtten med fritter, ikke? Og resten det er så bare sådan nede i posen. Det her det er altså kun en lille pomfrit. Det er ikke en stor pomfrit. Det er den lille af dem, det her. Så jeg tror ikke, det kan betale sig at købe større. Så har vi selvfølgelig vores bacon cheese her. Det skal lige siges, at man burger på Five Guys. Og jeg er jo en dum dansker, så jeg ved jo ikke, hvad der har været. Så jeg sagde bare til dem det normale, og så sagde hun, de kommer alle sammen plain, ikke? Og så kom hun så med et forslag. Super sød. Den betjener sgu næsten det gode kamera, den her. Damn, bro. Således ud. En rigtig møgdyr. En rigtig juicy satan. Kan vi sgu godt lære noget af derhjemme. Jeg hører som sagt, Five Guys, det skulle være bedre end alt det her andet amerikanske pis. Så jeg har set, hvad det står. Jeg forstår kraftigt med godt hype. Eller ud af fucking 10, seriøst. Det er uden pis. Den bedste burger, jeg har fået i mit liv, og som I kan se, så har jeg en helt lille burger, ikke? Og jeg tror, det er peanut butter shake. Kæberne kommer rigtig godt på arbejde, men også sådan, det lige passer, ikke? Det er også selv ud af 10, det er helt sindssygt. Har vi noget døbelse til vores fries? Det har vi ikke. Men gode er det ikke. Jeg tænker, at de må have sådan en stand, hvor man kan få døbelse henne. Det finder vi lige ud af. Yes, den er god nok, drenge og piger. Det kan vi få lige her. Kan vi få Heinz-sto. Så har vi fået et lille bære her. Kan jeg så også et eller andet. Her har vi Lake Meredith, og der må man desværre ikke op i, ellers havde jeg fandme taget mig en dukker. Der er varmt, det er helt sindssygt. Jeg tror, jeg hopper i Lake Houston, når vi kommer derop, hvis man må altså. Eller der ikke er nogen, der kigger. Det må jeg lige om regler gælder kun så længe der er opsyn. Kan du følge mig? Så guys, så har vi fundet nogle andrikker her. Det skal lige siges, YouTube-videoen er ved at uploade nu. Så det er lækkert. Jeg tror ikke, vi kan komme tættere på end det her, så vi zoomer lige ind en gang. Sætter sådan nogle små ællinger også. De er fucking nuttede. De er virkelig fucking cute. Den store der, det er faktisk min ekskæreste. Det er faktisk mine børn, det der. Det er ikke helt ulovligt i USA nu. Eller, det er det godt nok. Det gør ikke, hvis ikke I gør 100%. Det er derfor, det ser lidt mærkeligt ud. Det er halv Malte Hansen og så halv and. Og drenge, dårlige nyheder. Vi er 4 km fra Lake Houston. Vi har den her politimand her. Han har lige sagt til mig, at jeg ikke må gå på den vej, der kommer her. Så nu vil jeg faktisk gå lidt tilbage igen. Og så er det så svært nødt til at give mig også, hvis det er en Uber resten af vejen. Så det er ikke så godt. Men det er kun en 4 km tur, så vi kan ikke være så fanden styr. Kan I følge mig? Okay, drenge og piger, jeg har gode nyheder til jer. Vi regner, vi kommer med en Uber nu her, ikke? Men der er stadig 32 km til campen fra der, hvor vi kommer hen. Lake Houston, det er der, hvor vi starter, men der er kun et sted, hvor jeg tæller telte. Og det er sådan noget længere op, ikke? Så vi tager en taxa, en Uber til Lake Houston Wilderness Center. Og så er der så 32 km derfra, og så over til campingpladsen. Den er åbenbart kæmpestor, den skidesø der. Så sidder vi i en Uber-dreng og piger. Det skal lige siges, at jeg har 40% strøm tilbage på telefonen. Og vi har ikke mere strøm på powerbanken. Vi må lige se, hvad der sker, ikke? Forhåbentlig så kan det lade sig gøre, når vi kommer derover og finder en hytte eller noget, vi kan lege. Det kan se, det kan man derinde. Så også med om de er optaget, kan I følge mig? Men det finder vi ud af. Det skal nok blive fedt. Og drenge og piger, vi endte sgu alligevel med at tage en taxa, fordi at klokken den er mange. Og der er ikke nogen steder, jeg kan hvile til det i nærheden. Sådan her, hvor vi
150 på, tror jeg, deromkring, ikke? Og så tager vi så hele vejen ud til Lake Houston i dag, og så må vi se, om vi kan finde teltplads derude. Vi skal lige have sele på også. Det fede ved Lake Houston, det er, at der er mulighed for bad og toiletter og alt muligt shit. Og rent drikkevand, så vidt jeg kunne forstå på det hele. Så det er sådan rimelig lækkert. Og drenger, vi har prøvet på at snyde lidt, men det lykkedes ikke. Fordi parken lukkede klokken 6, og klokken den er lige nu 19:02. Og vi har stadigvæk 1,5 kilometer derover, hvor vi kan telte, sådan du ved, anonymt, ikke? Vi har spurgt ChatGPT, giv mig lokation, hvor jeg kan telte sådan vildt, og de har også givet mig en lokation herover. Så det er ret nice. Jeg ved ikke hvorfor jeg drenger bier, men det føles så forkert på så mange måder. Men vi er simpelthen på vej ned ad den dal her, ned den her flod, eller hvad fanden det hedder. Ifølge kortet, så er det en flod, men det kan vi godt blive enige om, det er det slet lidt. Men ja. Wow! Der skal vi ikke ned, det er helt sikkert. Adder. Yeah. Nu finder vi lige noget græs, og så tager vi lige de sko af. Fy foran. Ja. Så var der ikke noget fucking græs her. Det er der måske herovre. Det er bemærkelsesværdigt nok, så har vi jo kun et par sko med på turen. Så vi er sådan lidt kogte, hvis ikke vi får det her af. Omvendt så har vi prøvet det før. Og vi ved jo egentlig godt, hvad der skal til. Du tror ikke prøvet det før. Men det er lige nøjagtigt, hvad jeg har. Vi gik igennem ret meget mudder nede i Tyskland også. Og jeg ved jo, snart det størkner, så kan man banke det af. Men det er stadigvæk en træls proces, og det tager fucking lang tid. Og det magter vi ikke, John. Ja. Så nu prøver vi på at gå den rette vej. Det skal lige sige, at bøden for vildteltning hernede i Amerika, den er $550. Dog hvis man er respektabel og sådan noget, hvis jeg ikke kan betale, så kan man bare bede om at gå uden bøde eller uden problemer. Så der sker chatten. Så må vi bare gå derned af. Lige hernede, fordi jeg kan se, skulle jeg være et sted med lav risiko for at blive opdaget under vildteltning. Og min sko er stadig udlagt det der mudder der. Den presser mig herover igen, den gør. Jeg vil fandme gerne have mig til at gå ned i det der sump noget. Forstå det nok, fordi igen altså sådan like... Stedet vi er på vej hen, det er vist ikke sådan helt on the record. Og det er en flod, der kører hernede. Vi skal over på den anden side af floden. Så vi skal være op på broen derfra. Det tør jeg bare ikke at gå på. Det vi gør, det er, at vi kigger herinde. Mellem vandnet og tisler. Tordengræt tisler til en båd på flodens bred. Og vandet det er mørkt og koldt, men familien har gæld. Ja, der kommer vi i dag, for det kan igennem, det er helt sikkert. Der er noget stiværk her. Og afhængig af hvor den går hen, så har vi måske et spot. Vi skal ikke gå ind på privat grund, det tør jeg sgu ikke. Så vi skal være sikre på, at det ikke er en eller anden have eller noget. Nu må vi se, hvad der sker. Og guys, jeg har gode nyheder. Der er en sød dame, der hjælper mig med at finde en teltplads, som bor her i området. Hun siger, der er et sted hernede under broen, hvor vi er på vej hen nu her. Jeg ved ikke, om det er baghold, to be honest, men det finder vi ud af lige om lidt. Så det er bare lækkert, ikke? Det er bare lækkert, ikke? Og guys, vi har fået at vide her, at den søde lokale dame, hun har faktisk fulgt mig 3 kilometer ned, at det her det er et lovligt sted at telte. Hun viser mig herned til broen, kan der være her, fordi jeg forstår ikke hendes bagtanker med det. Men jeg fik at vide, at parken åbner ret tidligt, så man kan sagtens campere her. Det vi gør dog, det er, at vi tager teltet op hernede. Fordi at, det er sådan lidt i afvej, ikke? Og sådan like, som sagt, et eller andet dollars. Så ja, det er ikke så godt. Men vi forsøger i hvert fald på det, og telter herinde af. I see. Under broen der. Det er gået alt for fucking langt. Ja.
Okay, drenge og piger, nu har vi sgu oplevet Amerika Best. Den søde dame, hun har ikke bare vist mig en teltplads, det har hun også. Men hun har faktisk lige inviteret mig hjem til hende. Så jeg får lov til at sove ved hendes hus. Så det er virkelig lækkert. Så det er sådan set fint nok. Og guys, den søde dame, hun har inviteret mig hjem til hende her, by the way. Så i nat der sov amerikansk trailerpark. En oplevelse, som jeg selv er ret tilfreds med, synes jeg. Og drenge og piger, nu har jeg gjort noget rigtig, rigtig dumt. Jeg har lånt mit kort ud, så han henter, det må man gerne, cigaretter til mig. Jeg bruger mine sidste penge på smøger. Det kan sige, nu er der en lille chance for, at vi mister kortet. En lille chance. Men det synes jeg ikke, fordi jeg stoler på hende her. De virker flinke, de virker gæstfri. Jeg sover i en trailerpark i natchat. Jeg synes, det er en fed oplevelse. Jeg får en trailerpark experience. Så er vi ved at lave et bål, drenge og piger, og jeg skal lige sige, jeg spurgte lige, om hun havde stikkontakt, jeg kunne låne til at lade telefonen. Det kan vi altså ikke, fordi hun har ikke strøm herude. Men hun er super sød til gengæld, og jeg synes, det er vildt nok, hun har inviteret mig ind i hendes hjem. Det viser bare, hvor hjertevarme og gæstfri amerikanerne er. Den søde mand, som fik mit kort, han er forhåbentlig snart tilbage. Kan lige gå herud og kigge en gang. Ellers så er der Google Pay, og vi kan hurtigt få bestilt det nyt, det gør. Så det er ikke fordi, det er jordens undergang. Men vi kigger i hvert fald lige på det. Og hun kan slet ikke forstå det danske system. Jeg har lige fortalt hende om, hvordan vores skoler og diverse er gratis, og det kommer helt som chok for hende. Grunden til at jeg fortalte det var ikke fordi, at jeg vil spille smart med Danmark. Det er fordi, jeg ikke kan finde ud af, hvordan fanden man får den der generator op at køre. Og det spurgte hun, om jeg kunne. Så tror jeg, at hun var til at være lidt mandemand, ikke? Og så må jeg jo komme med en undskyldning, hvis jeg ikke har generator i Danmark. Det har vi godt nok, men det ved hun jo ikke skide om, fordi ja, vi har jo det her socialistiske system, ikke? Det er jo heller ikke løgn. Men der er dog generator på skibene. Jeg har jo studiet i maskinpas, men ja, det er sådan lidt værdiløst. Og så Sunshine, mand, så kom der fandme gang i bålet herovre. Jeg tror lige, hun hældte benzin på, det kan i hvert fald lugtes. Så det er nice. Præcis hvad meningen er med det. Texas, der er jo tropeklima. Altså vi har jo sådan 36-37 grader type shit, ikke? Men her er vi på vej. Som I kan se her, så er den taget direkte ud af en film, ikke? Tænk så engang, jeg skal sove her. Jeg vil sige, min værtinde, hun er ikke så snaksalig. Jeg ved ikke, om det er fordi min engelsk er dårligt, eller hvad det er. Det føler selv, det godt forstå mig, ikke? Måske er hun lidt nervøs for at have sådan en 2 meter høj mand i hendes hus. Jeg skal nok spørge pænt senere, om hun gerne vil have, at jeg går, ikke? Men det er derfor status. Vi er her. Så det er lækkert. Aha. Det er helt vildt spændende. Altså, jeg tror ikke, der er mange danskere, der har haft den her oplevelse før. Og jeg vil faktisk sige, at nogle af husene herinde, de er faktisk pæne nok. Altså, det er jo ikke alle sammen skrald, kan du følge mig? Lige der jeg bor, det er skrald, men ikke alle steder. Så altså, jeg synes, det er fedt. Så, drenge og piger, så er teltet slået op for natten. Jeg ryger ved lige en cigaret, og så hopper vi sgu ind og putter os over. Så det er ret lækkert. I morgen der går vi ikke så langt, der går vi direkte over til Lake Houston, hvilket ligger 200 meter herfra. Og det er simpelthen fordi, at vi skal have strøm på powerbanks. De har nemlig sådan nogle hytter der. I morgen der vil jeg gerne få en donation på 500, og så går vi derover af. Så det ligger, nu vil jeg lægge mig ind i teltet. Den søde dame, der har inviteret mig ind i hendes hus, viser kun at have en seng. Det var en lidt hedere aftale, hun ligesom gik efter. Det campingvogn derovre, by the way. Super sød dame, ikke noget der. Men jeg må skulle diagnosticere mig selv med socialangst og sige, at jeg ikke har det så godt med fremmede mennesker. Så vi slår altså teltet op i haven. Det er nice.